Ja, yeah. Jeg ved godt, hvad I alle sammen sidder og tænker nu, eftersom det her det er den første video, jeg uploader i rimelig lang tid. Så ser jeg alle sammen derude nok og tænker, damn, Kraft, du ser stadig fucking godt ud, let's go. Nej, men seriøst, jokes aside, det er lang tid siden, der har været upload. Jeg keder det. Jeg har heller ikke rigtig lavet noget update omkring det, men det har været, der har bare været nogle private ting, ikke noget voldsomt, ikke noget alvorligt, ikke noget, altså noget, I skal være bekymret om. Der var lidt nogle ting, der lige gjorde det, ikke lige har været sådan helt på toppen, mentalt, ikke lige følge overskud til at lave videoer, det er faktisk bare det. Så ja, det er ikke fordi, I skal sidde og have hele min livshistorie, men det er selvfølgelig fortjent bare lige sådan en eller anden forklaring. Så ja, it's all good, jeg føler mig tilbage på toppen igen, og det er derfor, jeg også tænker, jamen, vi skal da bare i gang med og lave en masse content igen. Så mine damer og herrer, som I kan se på skærmen her, så har vi en lille pack opening. For det er why not. Det er bare hyggeligt at lave. Der er 7 pakker, på grund af, at jeg lavede nogle SBC's. Og så har jeg faktisk også nogle... Jeg burde have de der, den der pakke, man får for at have spillet kampe. Er det sådan, du får ved... Er det 20 kampe, og så får du ved 50 kampe, og så får du ved 90 kampe, eller sådan noget. Så låser du op på en ny... Det er noget i den stil. I ved, hvad jeg snakker om i hvert fald. Jeg nåede at spille så de der... Jeg nåede ikke op på de der 90 kampe, som var det højeste, så vidt jeg ved. Jeg nåede det lige inden, hvor du får en, man kan sige, mega pakke med sjældne kort og en premium guldpakke. Begge to kan ikke handles, men hey, det er okay. Jeg er blevet placeret i 4. division, simpelthen i den nye... I den nye sæson. Okay, spændende. Jeg var lige nået til 2. division, men det er også fint. Det er fint lige at blive reset en gang. Jeg har desværre ikke andre rewards end dem. Jeg spillede så ikke Division Rivals sidste uge. Ja, I spørger sikkert hvorfor, og så siger jeg, ja, det er faktisk præcis den årsag, jeg lige forklarede. Samme grund til, at der ikke har været videoer, der har ikke været noget mentalt overskud. Det er, hvad det er, men noget, der til gengæld er fucking overskud, det er, at vi har 9 pakker, der skal åbnes. Anyways, der er også sket en masse nyt, siden jeg sidst var her. Sådan legit, vi har fået de her nye promotions, de her numbers up. Jeg ved ikke rigtig, hvad fanden det går ud på. Okay, jeg vil prøve at se holdet, det må jeg så ikke. Okay, her er det. Så vidt jeg har forstået, så er det noget med Adidas at gøre. Og afhængig af hvilken type støvler du bruger, så har du fået en bestemt upgrade. Så nogen har fået en passing upgrade, nogen har fået pace upgrade. Nogen har fået dribbling upgrade. Okay, meget interessant. Jeg aner slet ikke, hvad fanden det går ud på, men meget nice, meget spændende er det. Og så har vi også et Team of the Week her med nogle lidt spicy spillere på. Altså den Neymar Jr. Og den Goretzka, oh my days, på mit hold vil han være vanvittig. Selv Cancelo har decent kort, så ja, der er da et eller andet spændende, vi kan pakke. Altså ligegyldigt hvad, så tænker jeg, hvorfor vi skal ind og have åbnet de her 9 pakker med det samme. Vi kan se i alt en premium guldpakke, vi har faktisk 3 af dem, eller 2 af dem, undskyld, premium jumbo guldspillere, mega pakke sjældne kort, sjældne elektron spillerpakke, blandet spillerpakke, stjernespillerpakke blandet, og en lille blandet sjældne spillerpakke. Så jeg tænker, at vi hopper ud med sådan, eller jeg blander bare alt, alle de ting, jeg plejer at sige sammen der, men det jeg prøver at sige, det var, at vi starter med de lidt sådan dårlige packs. Der var en grund til, at jeg kaldte den en dårlig pack, som I kan se. Og så havde vi også den her, som ikke var sådan heller ikke mega vanvittig. Det kan være, at man er heldig at få et eller andet i den. Men lad os nu se. Jeg tvivler meget. Vi får nogle sjældne guldspillere. Well, det gjorde vi ligegyldigt hvad, fordi alle spillerne er sjældne, kommer lige tænker, vi får Kammervenka. Ja, okay. Nej, jeg ved ikke, jeg prøver at lyde sådan lidt hype, sådan, vi får Kammervenka. Nej, der er ikke noget godt ved det. Shut the fuck up, okay? Shut the fuck up. Så er det, når vi skal tage den her nu, så stjernespillerpakke blandet. Altså, vi prøver bare at mixe det lidt op en lille smule, så kan vi tage det der premium guldpakker bagefter. Men lad os så se, om der kommer et eller andet, dukker et eller andet op. Ikke rigtig noget her. Noget, portugisisk. Nani, okay. Har han egentlig stadig 5-stjerne skills? Det vil jeg egentlig gerne vide, nu vi er i gang. Nani, hvor du hen med en ven? Lad os lige se en gang her. Det var Hallgate. Han har i hvert fald ikke 5-stjerne skills. Øj, vi fik også Kenneth Tohura. Han har heller ikke 5-stjerne skills. Jeg har set en mand spille i virkeligheden. Hvad har vi? Nani? Øj, han har 5-stjerne stadigvæk. Det kan altså også noget. Det kan også noget. Når der skal egentlig ikke rigtig kunne noget, det var den her pæk. Det var lidt skuffende. Men igen, heller ikke. Det er ikke herfra, jeg forventer, at det skal komme fra. Men det kunne være nice. Jeg vil godt prøve at pakke ind de der nye, sådan, som sagt, en af de der nye promo cards. Bare fordi det er lidt specielt. Vi tager de her premium guldpakker nu. Den her, den kan faktisk handles. Så hvis vi får et eller andet godt i den her, så kan vi sælge det. Vi kan også lade være. Vi kan også bare lade være, fordi... Det var virkelig dårligt. Okay, vi har som sagt endnu en premium guldpakke. Den kan dog ikke handles. Så hvis vi får den, der kan sælges for mega meget her. Who am I kidding? Selvfølgelig får vi ikke nogen, der kan sælges for noget. Fordi der er faktisk ingen spiller, der går for noget som helst længere. Vi får... det var sygeligt. Ja,
okay, ikke så spændende. Men ja, det er trist med det her market crash her. Altså, det er sådan, jeg kunne pakke en eller anden rash for det eller sådan noget, og det ville normalt for, ja, i sidste FIFA være rimelig decent, og i år ville det bare være sådan lidt... Det er skart. Nej, men altså, I ved, hvad jeg mener. Det er lidt trist. Den her Fulham, tror jeg, er i øvrigt vanvittigt fed. Hold da kæft, den er fed. Men jeg er stadig kvidsfald, for jeg skal ikke gerne liggende, men... Okay, interessant. Og nu har vi så, hvor mange er tilbage? 5-4 pakker tilbage, noget af den stil. I hvert fald 4 pakker har vi. Og det, der er fedt ved dem her, det er, prøv at se, der er garanteret at få en 83 plus i den her, der er garanteret en 82 plus i den her, 83 plus i den her, 82 plus i den her. Så vi har garanteret et eller andet, der har bare en eller anden rating. Altså, om det så, vi får sikkert bare 2,82 og 2,83, men det er tanken, der tæller. Vi har faktisk kun tre af dem, eller kun en af dem kan ikke handles. Så lad os starte med de tre, der ikke kan handles. Vi har den her, får som sagt en garanteret 82 plus, så vi får et board. Okay, Tyskland, venstre midt, hvem har vi her, og det er Gosens. Ja, det var ikke særlig imponerende, men vi tager det da gerne alligevel. Et eller andet spændende, ellers Greenwood. Nej, heller ikke rigtig noget af det helt store. Ikke rigtig noget at råbe hurra for i den pakke der. Så jeg tror, vi hopper videre til den næste. Vi tager den her premium jumbo guldspiller. Vi får, igen, vi garanterer en 83 plus. Vi garanterer et board her. Må gerne være lidt mere for min skyld, men lad os nu se, hvad der sker. Det bliver jo ikke rigtigt. Bliver det Simon Kjær? Simon Kjær, som jeg sagde, vi får sikkert bare det, som rating faktisk er. Du får en plus 83. Okay, nice. Med andre ord, du får en 83. Du får ikke højere. Du får ikke højere. Som I kan se. Ja, det var lidt... Hold da kæft, der var mange spillere i Jesus Christ. 24 spillere. Oh my days. Ja, okay, man. Og vi får da måske lidt her. Ja, okay, der er lidt, der sådan lige kan sende til transferlisten. Spændende. Det gjorde ikke pakken særlig bedre. Nej, det var igen meget, meget skuffende. Nu har vi kun 2 pakker tilbage, så de må gerne lige steppe op i jer. Jeg skal gerne lige have bare lige et eller andet, som man kan roe af for i, i den her video her. Så vi har den første mega pakke med sjældne kort. Eller spørgsmålet er, om vi skal tage den her først, faktisk, fordi mega pakke med sjældne kort er tænkt til en bedre pakke. Så fuck om den ikke kan handle. Så det gør vi. Megapakken først, 35k, come on, lad os se, hvad der sker. Vi får et board igen, og det bliver simpelthen 3, det bliver simpelthen 83 rated igen. Det er trist. Vi får Quadrado, vi får det mindste to boards. Vinicius Junior, oh my days. Kunne være sygt, hvis han stadig var inform, lige har fået ham. Se, så havde det været tørt og godkendt, så havde det været pænt tilfreds, men når jeg kigger på det her, okay, ved du hvad, vi får faktisk hele 3, og den skulle have været nede på transferlisten, den der. Vi får faktisk hele 3, bortset en pakke. Nej, jeg kan ikke rigtig tale den op. Come on, EA! Mega pakke med sjældne kort, 30 fucking kort. Alle er sjældne, og minimum 1 er 83 plus. Kan vi få en af de nye promocards til den her? Jeg tvivler, men jeg er klar på at blive overrasket positivt. Let's go! Vi får simpelthen Gulacsi. Det var meget skuffende. Det var virkelig, virkelig, virkelig skuffende. Nå, men det var jo... det var pænt fucking tragisk. Vanvittigt tragisk. Men sådan er det. Ja, det var det for den her bagåning af mine damer og herrer. Det var ikke noget af det vildeste overhovedet. Slet ikke noget at råbe for, men også sådan lidt... Skal vi en eller anden normal, så tror jeg ikke, det er sådan en video, jeg vil tænke bagefter. Og den skal jeg lige ind og redigere, så jeg kan uploade den. Jeg tror faktisk bare, jeg vil skrotte den, nu hvor EA vælger at være så grødig med deres packs. Men det er også mere bare sådan, jeg har sådan, at nu er det den første video, jeg legit har optaget i over en uge. Og jeg føler egentlig bare sådan lidt mere, at det her det er også bare en video, jeg lige lægger op. Altså, jeg lægger den op alligevel, fordi det er mere sådan for at sige til jer, hey, jeg er her endnu. Jeg er ikke død. Der har bare været nogle personlige... problemer, som lige har holdt mig fra at opleve. Det var egentlig bare sådan også lidt det, min idé var med videoen her i hvert fald. Det er bare ligesom, bare lige at være sådan et, hey, I'm good. Nu er jeg i hvert fald, så ja. Jeg beklager selvfølgelig, at jeg har været væk så lang tid. Jeg tænker ikke, at I skal bekymre mig om, at det sker igen lige foreløbig. Men hvis det gør,
så er det højst sandsynligt nok noget med det her at gøre. Altså hvis der er en rigtig og rigtig alvorlig grund til, at jeg stopper med at uploade i noget tid, så skal I nok høre, hvorfor i hvert fald. Så ja, hvis der lige er en periode med upload, så skal I ikke tænke så meget over det. Men to be fair, I er nok vant til det, hvis I følger med på kanalen her normalt. Så ja. Men anyways, boys and girls, var det for den her video her. Jeg vil bare gerne sige endnu en gang tusind mange tak, fordi at I fortsætter til med. Jeg sætter pris på det. Jeg håber, at vi kan ligesom lige step content game op en lille bit smule, fordi jeg føler lige pt. Hvis der er en, der sætter barn højt, så er det Matt. Så respekt til ham for det. Motiverer også mig til at lave ikke bare flere videoer, men også bedre videoer. Så jeg og Matt sætter standarden højt. Vi har JK sådan her nede omkring. Og så Matt, han sætter ligesom barn her. Så ja, respekt til Matt. Og det var også et fuldstændig unødvendigt JK-diss, men jeg følte lige for det. Ey, så ved jeg godt humør, hvis jeg disser JK. Så ja, tag det som en positiv ting. Om ikke andet, så er der altså ikke så meget mere at sige for nu, end selvfølgelig som altid. Tusind tak, fordi I er alle sammen. Som sagt, Matt, skud til ham. Inspirer mig til at lave videoer. Jeg kigger på hans videoer og tænker, det vil jeg også gerne lave noget mere af. Så jeg forventer lidt flere uploads, lidt mere quality fra min side af fremadrettet, end bare det her mig, der sidder og åbner packs og ikke får en skid, og det er faktisk det, røvsyger sidder set på. Jeg beklager meget, sådan er det. Anyways, det føler jeg, det er femte gang, jeg siger, at jeg skal til at runde videoen af, så skal jeg lige sige noget mere. Men nu mener jeg det, den her gang, der mener jeg det, okay? Tusind tak, fordi I er alle sammen. Andet er der skal sige, end selvfølgelig som altid, hvis I nyder videoen, så glem ikke lige at gå ned og smide et like på den. Subscribe, sig til mere. Og vi ses.